Her er Ib. Ib er cykelmotionist. Han tænker over, hvordan han cykler. Han kører nemlig med god stil i trafikken. Ib husker at give et anerkendende thumbs up, når andre viser hensyn. Det er god cykelstil. Følg de 10 cykelråd. Så kører du med god stil og spreder god cykelkarma på vejene.